vi bare var ikke generelt lidt højere gear, end de var. Jeg tror, at det gav sig lidt, at de overhovedet ikke havde noget at spille for, og havde tabt 9 kampe i streg, og vi som et eller andet sted har spillet ret stabilt efter jul, så jeg tror bare, at det var indstilling og moralen, vi var mere parat med. Nu venter slutspillet. Hvordan skal I lade op til de næste par kampe? Først så skal vi tage til Slovenien, og så forhåbentlig spille vores chance til at gå videre og bruge den kamp også som et led ind i det slutspil, som vi går ind i. Og så skal vi angribe det, som vi altid gør, når vi har været i slutspillet. Det med, at vi kommer fra baghjul, og alle frygter os et eller andet sted, fordi de ved, at vi er farlige. Og hvis vi præsterer på det niveau, som vi har, jamen så gør vi os også til op i toppen.